I den her guide vil jeg vise, hvordan man laver hjemmelavet fiskefoder. Det såkaldte gel food. Det er en god måde at kontrollere, hvad din fisk de spiser, da du selv ved lige præcis, hvad der er i blandingen. Her er ca. 100 gram i alt. Det er rejer, det er rød peber, det er ærter og det er hvidløg. De skal koges. Nu putter jeg så rejer, de røde peber og hvidløg og ærterne i en gryde, og så får det lov at koge indtil det er blødt. Det er cirka 10 minutter. Jeg tager sådan lidt på gefyl. Nu er maden blevet kogt, og jeg har hældt vandet fra. Jeg tager cirka 100 gram, fordi jeg vil gerne vide, hvor meget det er, da jeg skal have mælkesyrebakterier i min foderblanding. Det er ikke nødvendigt at putte, men det er en god ting. Efter du har hældt vandet fra maden, når de er blevet kogt, så skal det lige blendes. I stedet for husblas til at gøre foderblandingen stiv med, så bruger jeg noget, der hedder agar-agar-pulver. Det er også, det virker ligesom husblas, men det er et naturprodukt, der kan købes i helsebutikker. For at gøre vores foderblanding stiv, så skal vi have agar-agar i. Jeg bruger en god teskefuld til en meget lille bundslat vand. Det rører kun bunden af gryden, og det skal meget hurtigt over i det blendede foder, efter det er blevet rørt op. Det stivner næsten med det samme. Jeg brugte faktisk lidt for meget vand her. Som I kan se, så bliver det hurtigt stiv, og det skal over i foderblandingen og blendes med det samme. I de fleste helsebutikker, der kan du købe mælkesyrebakterier i kapselform. De hedder som regel acidophilus eller probiotics eller noget i den stil. Det er rigtig godt for fiskens fordøjelse, især hvis den har fået penicillin, som slår mange af de gavnlige bakterier i maven ihjel. Jeg har fået en kapsel her med 4 milliarder mælkesyre per kapsel. Til 100 gram foder skal der bruge 2 milliarder mælkesyre. Så jeg åbner sådan en lille kapsel her, hælder pulveret ud, tager halvdelen af pulver og opløser i en meget lille portion vand. Nu er den blendede mad tilføjet agar-agar, som stivner, når det bliver koldt. Men jeg skal lige have ventet på, at temperaturen den falder lidt, så jeg kan tilføje mine mælkesyrebakterier. De må ikke puttes i, når blandingen er brandvarm, fordi det overlever de ikke. Så man skal lige vente til det er lunken, så du sagtens skal have fingeren i, før du tilføjer dine mælkesyrebakterier. Nu har jeg så hældt blandingen ud på sådan et fad her, hvor jeg så jeg glatter det ud i den tykkelse, som jeg nu ønsker. Jeg plejer at tage sådan cirka på en halv centimeter eller sådan noget. Og så skal det i køleskabet. Efter lidt tid i køleskabet, så er gelemaden blevet rigtig stiv. Så kan man lige skære det i tern, kryds og tværs, i den størrelse man nu ønsker, og så dele dem, putte dem over på bagepapir og putte dem i fryseren. Så er de sådan set klar til at bruge. Når så fodret det er frossen, så kan man tage op, som man nu har brug for. Jeg plejer at tage op til et par dage i sådan et plastikbøtte her, så putter jeg det i køleskabet. Så tager jeg et stykke, som jeg nu skal bruge, skærer i mindre stykker, og så fodrer jeg det til mine slørhaler. Som man kan se, så er de ganske tilfredse med det mad, jeg laver til dem. God fornøjelse med at lave jeres gel food.